Mere fokus på ryggen, der når du løfter. Juice. Lidt mere. 3. 4. 5. 6. Ned med tempo, så du holder pulsen nede. Ned med pulsen, ned med pulsen, træk vejret. Træk vejret. 3 stykker, ret ryggen. Nå, tak. Vi ses. Og kæmpe, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Skal jeg samlet ben? 1. 2 skal jeg samlet ben. 3 skal det altid. 4. 5. Jo, op skal det. 6. 7. 8. 9. Godt. Den tog 53 sekunder den er rundt. 2. 3. 2. Træk vejret, træk vejret. 3. 4. 5. 6. Godt, der går 2 minutter. 1. 2. Godt. 3. 4. 5. 5. 6. 7. 8. Og 9. Godt. Fint det der. Du er præcis 50 sekunder med runde nu. For alle 3. Nu så spænd op. Spænd op. 2. 3. 2. 3. 4. Helt ned med brystkassen. Kom. 5. 6. Godt. Så fokus, fokus. Og ned med pulsen. 2. 3. 4. 5. 6. 3 mere. 7. 8. 9. Godt. Vi er lige over 50 sekunder på runde. Det er fint. Træk vejret. Træk vejret. 1. 2. 3. 1. 2. 3. 4. 5. Sidste. 6. Godt. 1. 2. 3. Træk vejret, træk vejret. 4. 5. 6. 7. 8. 1 til. Og 9. Der er lige over 2,5 minutter igen. Det er 3 runder mere. Kom. Ret ryggen og spænd op. Fuld opspænding. Godt. Ind til kroppen. Helt ind. 2. Helt ind. 3. Godt. 2. 3. 4. 5. 6. Godt. 1. 2. 3. Træk vejret. 4.
5. Kom, kæmpe, kæmpe, kæmpe. 6. 3 mere. 7. Fokus, helt op. 8. 1 til. Og 9. Godt. Du har 50 sekunder til hver af de sidste 2 runder. Du skal holde tempoet. Kom. Nu er vi gået 7 sekunder. Kom. Løft. Spænd op. Helt ind til kroppen. 1. Godt, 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 godt. Kom, bliv ved, bliv ved. Kæmpe, kom. Det er næste sidste gang, du er på burpees, så bare giv den gas. Kom nu, kom nu, bliv ved. Godt, og for de overståede boxjumps, det er næste sidste gang, kom. Hop helt op hver gang, fokus. Kom nu, 3. 4, kom nu. 5. 6, 3 mere juice, kom nu. Og 45 sekunder igen, kom nu. Kom. Kom, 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 kom. Kom så, kom direkte på dødløft, de sidste 3. 35 sekunder, du skal nå den her runde. Nu giver du den gas, kom nu. Kom, løft. Kom, 1. 2. 3. Og hurtigt burpees, kom. Kom, hurtigt i gang, det er sidste gang burpees, kom. Kom nu. Kom, giv dig alt, hvad du har. Kom. Kom, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Det kan godt gå hurtigere, kom. 4. Kom, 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 kom. Kom, og den sidste. 10 sekunder. Kom, direkte på boxjumps, kom. 1. Hurtigt. 2. 5 sekunder. Kom. 3. 4. Bliv ved til klokken lyder. Kom, bliv ved. Sådan. Sidste tæller ikke.